kiss for you. Jingle bells, jingle Mikkel? Ja? Du har... Mikkel, du har ikke julehat på endnu. Det er jo klart, Emil. Det er jo stadig ikke jul, altså. Jeg hørte godt, hvad du lige gjorde der, Emil. Nej. Jeg redder verden. Det gjorde du. Ikke. Det gjorde jeg da næsten. Der skete ikke noget. Men velkommen til jer derude til den her video. I dag, ikke også? Der skal vi simpelthen en masse spændende ting. Er det ikke rigtigt, Emil? Det skal vi bestemt. Vi skal en masse sjove ting i dag. Ja, jeg kan se, du har plukket bær allerede. Det der er noget nyt. Er det ikke det? Det ved jeg ikke. Ja. Eller er det noget, du plejer at gøre? Det plejer jeg at gøre hver gang. Næt, forkert. Det plejer du aldrig at gøre, Emil. De står altid helt færdige. Mikkel, kan vi ikke bare sige, at jeg plejer at gøre det sådan, så folk ikke tror, jeg er doven? Jo. Jeg plejer at gøre det hver dag. Ej, okay. Men ja, velkommen til i hvert fald, Emil. Vi skal nævne en person i dag, ikke også? Yes, og vi vil gerne nævne Julie Nielsen i dag i den her video, fordi at personen altså har subscribet på vores kanal. Ja. Og hvis du ikke har subscribet nu og er ny på kanalen, jamen så gør da det. Du kan se ned i venstre hjørne, hvordan du trykker på den røde abonner-knap og på klokken. Ja, det vil virkelig betyde meget, ikke også, Mikkel? Ja, det vil det. Det vil virkelig, det vil gå lige i hjertet. Tada! Men hvis I gør det, så har jeg altså chancen for at blive nævnt i vores næste video. Så du får sådan en lille shoutout, og du kan subscribe inde på kanalen eller lige nede under videoen. Yes, lige præcis. Men Emil, ved du hvad? Jeg tænker, at du blev ikke helt færdig med at plukke de her bær her, så hvis vi lige hurtigt gør det... Det så du ikke, Mikkel. Jeg så det da godt, altså. Der er ikke noget, du kan skjule for mig, du. Hey. Ja. Okay, det var sådan lidt dårlig brofist, det der. Nej, ja, Mikkel. Emil, det gjorde jeg hostede bare. Det var ikke, hvad du tror, det er. Nej. Se, nok. Sluk fejl. Sådan der. Sluk fejlen. Il. Det er fordi, du har sådan en rød tjesk. Nej, okay. Og skal jeg så slå dig i hovedet, fordi du har en rød nissehue på? Sådan der. Væk, ild. Ej, er du sindssyg, Emil? Du smadrede hele vores... Væk. Ej, hvor cool. Synes du, det her er cool? Sådan. Nå, der. Men bare lige for at nævne det igen. Så ligesom vi nævnte i videoen i går, så kommer der altså et meetup med mig og Mikkel. Ja, altså I har... I kan altså møde os. Ja, lige præcis. Vi holder vores allerførste meetup nogensinde. Og det er sådan en kæmpe nyhed og noget, som vi virkelig har glædet os til. Og det er faktisk allerede på lørdag, hvor at I kan møde os, og det er i Kolding. Og sådan noget der. Så adressen, den står op, eller den... Ja, der er et link nede i beskrivelsen. Det øverste link, der kan I læse. Hvad hedder det? Det er sådan en artikel, sådan en hjemmeside. Der kan I læse, hvor vi kommer henne, og hvad klok og sådan noget der. Så, men det er på lørdag, så vi håber virkelig at se mange af jer. Det kunne være så mega fedt, og det bliver sådan en julehygge. Så og... I kan trykke på linket nede i beskrivelsen, hvor der står med os. Ja, lige præcis. Og det bliver julehygge, og det skal også lige siges, at det er gratis at komme med. Der var nogen, som i går spurgte, om det kostede, om man skulle betale billet og sådan noget. Det skal man overhovedet ikke. I skal bare med op, og det er det. Det. Og så er der bare julehygge. Ja, lige præcis. Der kommer til at være tombola, og der kommer til at være alle sådan nogle ting. Så ja, det bliver ret cool. Så det var et arrangement, som inviterede os med. Så det sagde vi da ja til. Så Emil, ved du hvad? Det glæder vi os rigtig meget til. Er det rigtigt? Jo, det gør vi. Rigtig meget. Og rigtig. Sådan, Emil siger alle for mig. Rigtig meget. Ja, lige præcis. Okay, så nu skal jeg lige hurtigt derop en gang. Prøv at se, det er så mega smart det her. Like what? Det kunne ikke være smartere. Jeg vil også prøve. Nej, Mikkel, lad være. Prøv at se, jeg hiver dig heroppe jo. Eller hvad? Nå, du er der. Sådan der, okay. Nå, Emil, prøv at høre. Jeg synes, at vi først og fremmest... Hvorfor har jeg så mange ting på mig? Det er slet ikke meningen. Men ja, vi har i hvert fald nogle planer for i dag. Vi skal nemlig ind i vores verden. Ind i Twilight Forest, som det hedder. Og så skal vi ind og lave nogle ændringer og sådan noget der. Se, sådan der. Jeg behøver ikke to pistoler. Hvad laver jeg, Mikkel? Sådan der. Og sådan der. Ja, så har jeg altid min smukke
hue at tage på der. Sådan så er lige Mikkel, må jeg egentlig gerne få det her skib? For hvilket skib? Jeg ved godt, det kommer sådan lidt lige pludselig, men jeg tænker bare, det er næsten som et piratskib jo. Jamen, hvorhen? Det der? Bang! Fjender i sigte! Åh, oh, det var tæt for! Boom! Oh. Haha! Det... Hvorfor er jeg så dårlig til at ramme, altså? Det er jo... Emil crashede dit spil lige. Det er så åndssvagt, og vi har stadig ikke fundet et fix på det. Og ja, jeg synes da lige hurtigt, inden at vi hopper videre til det, vi skal, så skal vi da lige hurtigt se på det skib herude. Fordi til jer, der sådan ikke har fulgt med, så har vi prøvet på at smadre det her skib her med vores gudestav. Jeg kan lige hurtigt prøve at se. Ej, dang it, hvor er min gudestav hen? Emil? Det er ikke mig, Mikkel. Emil? Har du taget min gudestav? Hvorhen er du? Har du taget min gudestav? Oh, bang! Hov! Ha! Åh, oh, snit! Åh, oh, hov! Oh, okay, Emil, har du min gudestav eller hvad? Eller ligger den her i et eller andet sted? Min gudestav! Nej! Hvor er den henne? Ligger den her i eller hvad? Ligger den herovre? Min gudstav! What? Du har lige fået den! Nå. Tak Emil. Nå, ved du hvad Emil? Skal vi hoppe ind i vores anden verden der eller hvad? Mikkel, vent! Ja, hvad? Det var faktisk min gudstav, jeg gav dig. Det var bare fordi at... Ej, var det det? Ja. Okay, hvad sko da? Det er din, den der. Hvor min så han? Er den... Det ved jeg. Mikkel, jeg kigger herover i de her kister her. Okay, tak. Så kigger jeg bare lige herude, tænker jeg vel. Men du holder på at se. Ja, vi har jo, og det ser så fint ud det der. Vi har jo nemlig nogle kister. Der er ikke noget der. Er der noget her? Oh no! Dang it, Emil, det er ikke nogen steder. Er der ikke nogen? Desværre. Hvad? Hvad var... Ah! Emil! Hvad sker der, Mikkel? Mit spil crashed. Ja, det er da klart, Emil. Der er aliens, der er... vores skib er ødelagt. Hvad? Hvad er det der? Emil, det er den der var inde i dit hus, de er mega... Ha! Emil, jeg har virkelig brug for hjælp lige nu. Det vil ske, Mikkel. Mit spil. Hvor er den sidste henne? Tilbage! Oh nej! Ah! Wow, hvad sker der? Kig! Sådan der er... Mikkel? Jeg ser det der, jeg siger. Hvor skib... Er det der, hvor de kommer fra? Det tror jeg. Jeg kan tro, jeg skal godt nok ikke... Mikkel, det var sådan en, der sprang mit hus i luften. Ja, det, ja, lige præcis. Det er også derfor, jeg er sådan... Hvad er det her? Hvad siger du? Hvad er det her? Jamen, det er jo meteor. Det er jo meteor. Hvad er det? Meteor. Er du sikker? Ja, Emil, hvor skulle det ellers komme fra? Nej! Emil, det her er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Emil, jeg kan ikke komme ud. Emil, hvad sker der? Jeg ved det ikke, Mikkel. Vi kan ikke blive ramt af endnu en, kan vi det? Det ved jeg ikke, Mikkel. Jeg dør nu. Skøn noget! Nej, jeg døde lige. Et sekund før. Nej. Emil, vi bliver invaderet. Emil, det er ikke godt. Det er virkelig ikke hvad godt. Hvad sker der, Mikkel? Ja, vi bliver invaderet. Invaderet. Emil. Ej, hvad sker der? Emil, hvad skete der? Mikkel, jeg... nej. Hvad skete der? Hvorhen er du? Ja, jeg er under vandet efter mine ting. Hvordan kom du derned? Hvad? Gud. Jeg har mistet min ting. Emil, min ting er væk. Alle mine ting. Emil, hvad er der sket? What? Hvad er det der? Jeg ved det ikke. Emil, jeg har brug for mine ting. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Nej. What is happening? Jeg ved det ikke, Mikkel. Vi bliver ramt af meteornedslag. Ja, hvor mange? Det ved jeg. Hvad sker der? Please, ikke sige, der kommer endnu en. Hvad sker det igen?
Gjorde lige det. Wow. Emil, alle mine ting er væk. Mit skib er væk. Ja, dit skib. Det er da lige meget, altså. Au, de her sten, de brænder. Ja, det er jo lige præcis det. Ved du hvad, Emil? Jeg er lidt ligeglad med dit skib, faktisk. Af hvad? Altså, nej, ikke på den måde, vel, men... Det var bare fordi... Altså, jeg er faktisk også, Mikkel, bare vi er okay. Ja. Lige præcis. Ej, hvad er det her? Hov. Og bare jeg får... Der er en kapsel der. En kapsel? Ja. Ej, hvor er det? Undskyld. Det gør ikke så meget. Hvad? Vi har ikke noget skib længere. Hvad er det der? Hvorfor noget? Det der. Ui, det der hvide noget der. Jeg bliver nervøs, Emil. Hvad er det? Hvad er det her? Hvad er det der? Har du nogle cool blocks? Kan du få det? Hvad er der? Gud har sendt os en gave. Eller hvad der nu er deroppe. Rumvæsen er åbenbart. Prøv at se, Mikkel. Are you kidding me? What? Prøv lige at vente dig. Altså, nej, det kan ikke passe det der. Nej! Emil, var det der endnu en? Det ved jeg ikke. Emil, hvad er det her for? Emil, du er i gang med en troll lige nu. Du pranker mig lige nu. Prank! Nej, gør ikke. Jo, Emil, fordi det kan ikke passe, at det der skib bliver ramt hele tiden. Hvad ligner det nu? Det begynder at gå ud over vores base her. Jeg skal godt nok ikke røre ved det skib igen. Nej, det skal du ikke. Emil, ved du, tør vi at forlade det? Jeg er bange for, at hele vores kahyt, den brænder sammen. Ja. Åh, det er for sindssygt, det her. Ej, hvor er det cool. Er det cool? Ja. Hvad sker der lige? Jeg har mistet halvdelen af mine ting. Jeg har mistet min gudstav. Eller nej, det var ikke min, jo. Nå, så du fandt den ikke? Nej, den var ikke den. Dang, hvad der sker her? Emil, ved du hvad? Jeg synes, vi hopper ned og sover. Og så hopper vi videre ind i vores anden verden eller sådan noget. Jeg kan simpelthen ikke have det her liv. Virkelig ikke. Åh, ja. Så, sådan der. Godnat, Emil. Godnat, Mikkel. Okay. Så, ja, så må vi... Godmorgen, mester. Du siger godmorgen ved at skyde mig. Godmorgen også der, hva'? Godmorgen. Sådan der. Ej, hvor jeg glæder mig i dag, Mikkel. Vi skal så meget over i den anden verden. Emil, kig bag dig. Der er en til os, sådan en. Ja, hvad siger du? Der er nogle flere... Au! Jamen Emil, det er da ikke det der, jeg tænker på. Hvad er der det? Nej. Hvad så? Nej. Jamen det er det der, jeg... What? Vent, hvad? Min chocobus! Din chocobus? Er det ikke andet en creeper? Huh? Min bær! Emil, alle vores... Alle chocobusser... Øj, det var en centimeter fra, at vi ikke kunne komme ud i den anden verden. Emil, alle... Der er også en... Okay, Emil, skal... Ja, hvad sker der her? Hvad? Det her, det er jo vanvittigt. Ja, vanvittigt skidt. Det er jo vanvittigt cool. Nej, jeg troede aldrig, jeg skulle opleve sådan en. Sådan en hvad? En meteor. En meteor? Der slår 20 ned her. Der slår 20 ned på den her ø alene. Hvis vi prøver at kigge på mappet. Nej. Det er... Emil, okay. Ind i den anden verden. Ind! Er du gal, mand? Emil, nåede du det? Emil... Det bliver jo... Er du der, Emil? Ja. Jamen, hvorhen? Jeg ved det ikke. Hvor... Okay.
Men... Okay, Mikkel. Ja. Gæt, hvad der skete. Åh, dit spil crashede. Ja. Det, er jo, det kan jo ske for alle at være undtagen mig. Og alle. Så... Det er jo så bare dig, faktisk, tror jeg. Det. Men, Men anyway, vi vil virkelig blive glade for, hvis I vil like den her video, ikke også, Mikkel? Ja, altså, Emil nu... Åh, dang it, vi når... Ej, var det cool! Hvad jeg har aldrig troet, at vi skulle opleve sådan en. Sådan en? Jamen, Emil, prøv at, det er jo ikke bare sådan en. Det er jo 20 meteorer, der stod noget samme sted. Det er jo ikke... Huh, okay. Emil, hvad gør vi? Hvad, what? Hvad? Huh? Vi sparer de her emsom hjælp. Kan du... Hvad? Den gider ikke at hjælpe mig. Den løber bare væk fra mig. Hallo? Er du sindssyg? Emil, der sprang... Hvad? Der sprang lige endnu en. Har I nogle seje blocks? Der sprang lige endnu en. Emil, er vi forbandet, eller hvad sker der? Det ved jeg ikke, Mikkel. Vi bliver nødt til at løbe. Hvad er det her? Ej, det er sådan noget is. Jeg aner det virkelig ikke, Mikkel. Det er sådan noget is. Okay, Emil, prøv at... Vi gemmer os herinde. Herinde, der kan der ikke ske sådan noget som helst. Og ja, så vil vi i hvert fald sige... Tusind mange gange tak, fordi I gør... Emil! Emil! Hvad er det her? Hvorhen er du? Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Men det, jeg kan se, det er, at... At der er... Der er du, Emil! Ej, Emil, pas på, jeg er ved at miste mit liv. Men Emil, alle mine ting er væk nu. Det er mine også. Hvor er vi henne? Ja. Hvor er jeg hjem? Mikkel, jeg er lige bagved dig. Jamen, hvor? Er det helt... Hvor er vores ting? Åh, Gud, Emil. Jeg tror, det er helt herovre. Jeg er ikke sikker. Mikkel. Ja. Jeg er lige her. Okay, ja, Emil, vi har mistet vores se. Er det der en meteor, der hænger i lyd? Vent, Mikkel? Ja? Hvis der var en kiste i den der vision... Åh, nu begynder det at regne. Smukt. Så er vi rige nu. Præcis, prøv at se. What, der må være mange kister. Moly. Okay, bror, det må vi tjekke ud næste gang. Er vi rige? Det må vi tjekke ud næste gang. Men bror, tusind tak, fordi I gør sin mad. Jeg ved ikke, hvad der er, der sker lige nu, men... Det har vi aldrig nogensinde oplevet før, om det er en... Ej, jeg ved det. Ej, ja. Tusind tak, fordi I har været. Husk at smide like i hvert fald. Det vil betyde meget for os. Og husk at se med næste gang, hvor vi kigger det her igennem. Ja, selvfølgelig da lige vores Instagrams, ikke også, Mikkel? Ja, følg lige dem. Vores Instagrams hedder Emil Trier og Mikkel Trier, og der er sådan set bare links nede i beskrivelsen. Yes, lige præcis. Så hop da ind og følg dem. Der kommer nogle nice billeder op en gang imellem, ikke også, Emil? Ja, men ellers så subscribe til den her kanal i hvert fald. Det vil, så er du en del af en dejlig lækre familie her på Trier-familien, ikke Emil? Den er bare hård at slå. Altså den er bare Ja, og så har du nemlig også chancen for at blive nævnt i næste video. Yes. Ligesom Julia Nielsen gjorde i den her video. Lige præcis. Så men, du kan simpelthen subscribe til begge vores kanaler lige her. Kan du lige svampe, ven? Det kan. Og så kan du se en af vores andre gode videoer lige her. Og husk at komme til vores meetup, der er link nede i beskrivelsen. Yes. Vi ses. Hej hej.